Min bekymring er, at jeg siger, jeg tror bare, at jeg vil skrive nogle stikord, som jeg vil skrive ned. Bevidsthedsforandring, menneskegørelse, reelt demokrati og mennesker, der mødes. Lokale initiativer. Skal vi køre om venstre om? Jeg tror bare, jeg har en indbetændelse, den her, jeg kan bidrage med. Den indbyggede økonomiske ulighed i vores middelklasse. Et stort spild af en social potentiale og samvær. Jeg synes, det du sagde før med at sætte sig selv i stedet og tænke til familie og det menneskegørelsen leder det af, at mennesket, når det er menneskegørelse, kan kende sin liv. Fordeling af ressourcer og magt. Penge vel også hænger med sammen. Og forbrug som status, eller status og forbrug, som det der i dag er kendetegnet det gode menneske. Jeg synes, at det er bedst at være det almindelige, altså lige hurtigt specifikt, altså nævne nogle af kriserne. Den mangel på medindflydelse, vi har, kan vi sige, det er ikke den politik, vi har, og forbundet med de to ting, de nuværende markedskræfter. Man kan sige, forskellige aldersgrupper, der vil jeg altså sige, altså de nuværende mennesker, din fortalenhed, den lever egentlig ikke belønnet. Og til dem, der har arbejdet før i tiden, de pension, der bliver taget fra os. Og til børnene, så vil sige, jeres fremtidsudsigter, de er mega smadret af de her røvrende turen. På den måde, altså bare sådan gennem nogle konkrete eksempler, som der er så store, at alle kender. Og ikke fokusere så meget på ja, det kan vi godt snakke om, en metode, og hvad der skal erstatte, det er det, vi er her for at finde ud af. Så det kan måske være sådan en del af løsningen, kan jeg sige, jamen, kommentarer for, at metoden, det er netop, at vi får samlet på den her måde. Metoden er løsningen, eller en del af løsningen? Metoden er en del af målet. Det synes jeg også kan være indgå i det, hvordan vi kommer det til livs. Altså det er, du har sagt, altså med at forsamles på den måde, og man kan lave en eller anden form for, jeg ved ikke om vi kan kalde det en moralsk appel, men altså sige, at det er alles problem, og det vedrører alle, koblet med en fremtid, så bekymrer det. Det vedrører alle lige meget alder og indkomst og sådan noget, at det kommer til at vedrøre alle. På et eller andet tidspunkt, så bliver det her lineære eksponentielle system konfronteret med planetens ressourcemæssige finalitet. Det skal der ikke stå, men hvis vi kan skille på det. Og så, som jeg måske har sagt, bankmagt, pengemagt og pengeforbudelse, og det demokratiske problem, som vi har her, politikerne eller omme på bankerne og det her system. Og så er verdenstilstanden, sultkrig, ressourcekrise og et forsvar for lejren, eller et argument for, at lejren skal være der, eller hvad den gør godt for, det er, at den er et forum for det nye, som er refleksion, det er aktivisme, og det er en konkret erobring af det offentlige rum. Jeg er lidt bekymret for det der med tilbage og gen, eller igen, fordi jeg fik et nævrigt, fordi kommunen kan bare sige, jamen ja, det kunne være. Jeg har jamen jeg har sådan noget som at være borger, at kunne være borger igen på den måde, der hedder at tage ansvar for sig selv og hinanden i samfundet og føle ansvar og ture at tage ansvar og ture tro på,
at tingene kan forandre sig ved at tage det ansvar. Ja, jeg tror ikke, jeg har så meget at sige. Jeg synes, det er rigtig gode ting, man har sagt hele vejen rundt. Det er et altså, fællesskab, ærlighed, åbenhed, plads til forskelligheder. Det eneste, jeg har skrevet, det er, at vi skal tilbage til, at vores børn ikke rummer bekymring mere. Vi skal tilbage til, at vi som voksne via vores værdier gør dem trygge og glade igen. Det er det eneste, jeg har. Alle oplyste mennesker skal igennem forskellige trin. Nu er det bare lige forklare, hvorfor jeg siger. Vi skal igennem forskellige trin for at nå dertil, hvor vi er kommet i dag. Og vi er kommet igennem rigtig mange trin, inden vi er kommet hertil. Det vi sidder og prøver på, det er at få folk hoppet fra trin 0 og op til trin 10. Hvis vi bare kan få rykket folk fra trin 0 til trin 1, og få dem aktiveret på en eller anden måde, og få dem til at snakke med hinanden, så har vi altså opnået rigtig meget. Vi kan ikke forvente, at de kommer fra trin 0 og så op til trin 1 til trin 10, og så er der, hvor vi er. Befolkningen tror på det demokratiske system, vi har i dag. De tror på, at de ting, at de godt set er noget galt, men de skal ikke lige sætte det på, men de er helt sikre på, at det gælder sgu at gå op og stemme på Pia Kjærsgaard. Det gælder sgu at gå op og stemme på Venstre. Det gælder sgu. Men de kan godt se, at der er en anden galt. Og det er derfor, jeg siger, vi skal bare fokusere på, vi arbejder bare på at få givet magten. Vi er bange for, at pengene har magten over regeringen. Derfor kan de ikke handle ud fra de ting, de siger. Og vi skal have givet magten tilbage til det folkevalgte. Så har vi fået kommet ud til hele befolkningen, alle folk kan være enige, og vi har fået dem rykket fra trin 1 fra trin 0 til trin 1, i stedet for at vi forventer fra trin 1 til 0 til 10. Vi er alt for langt frem i evolutionen allerede. Jeg synes også, det er vigtigt at fokusere på medborgeransvaret, snarere end at snakke om, at vi ikke har nogen indflydelse, for det har vi, hvis vi bare tager det ansvar til os. At vi vil kigge fremad, kommende generationer, i stedet for at kigge bagud og hele tiden forholde os til, hvordan vores forgængere har fucket op. Og at ville demokratiet, på godt og ondt. Jeg synes Peter stiger andet eller bliver. Nej, det er det eneste, jeg er tilbage efter det. Det er, at det er et psykologisk skadeligt samfund, vi lever i dag, og at det på mange måder er et manipulerende samfund, vi lever i dag. Hjemført nogle lidt sådan manipulationsstrategier eller sådan noget, så vil jeg sige, at verden står og ryster. Altså krisen ruller, og vi kommer alle sammen til at mærke det rigtig hårdt lige om lidt. Og Occupy'en i dag, så der allerede nu tager ansvar for at samle sig og tale om, og så begynde at skabe alternativer. Og det er en bevægelse, som må og skal vokse. Altså, jeg ved ikke, jeg lidt på det der med, at der virkelig er sådan stresset, hvor alvorlig verdenssituationen er lige nu. Og at Occupy skal have et sted, hvor at det er synligt i det offentlige rum, at der er nogen, der allerede er begyndt at gøre det her. Så